Han vil op og vise sig. Nej, ikke nu. Så er det en ordentlig en. Så fanden. Hvor er det? Den er grænne. Jeg tror, den har taget den godt dengang. Ja, den tæller godt. Den er slut. Ja, det tror jeg. Bare køre stille og roligt væk. Lad den få lov at arbejde så træt. Ja, ja. Jeg var heller ikke blevet træt. Det er nemlig det. Så tager jeg den for 500. Det skal overtage. Så synes jeg, det ud fra fiske. Og den gang der, så synes jeg, Det skal man se. det må mig. Er det ikke en børne? Tager du video eller? Okay. Den går dybt på den stol. Det bliver spændende. Tredje gang er lykkens gang. Det er en af de store. Ja, det er nok sådan. Stille og roligt. Ja, men jeg rører den ikke. Den står bare. Godt. Den står bare stille. Ja, den står bare stille dernede. Ja, okay. Nu er den. Det er svært at sige nu. Stor, tror jeg. Prøv lige hernede. Ja. Lige noget at se lidt på. Jeg har holdt den sådan der før. Jamen, jeg holder den. Den tager bare lige nu. Ja, det er fint. Den skal nok køre sig træt nu. Sindssygt, hvor det lyder, mand, i linen. Du skal ikke få kameraskræk, Morphy. Vi filmer dig bare. Vi får eviger. Ja. Jeg har holdt presset på den. Tror det er en god stor fisk. Det kunne godt til sådan noget. Ja, det var sindssygt, mand. Løjet begynder at komme op. Nej. Nu kommer løjet. Hold op. Øj! Er der sygt, mand? Lidt og roligt for. Ja. Så tager jeg den med gaffen. Ja. Jeg skal bare lige ud en gang til at blive træt. Det kan godt være lige lidt, hvis jeg hiver den med. Nøj, hvor er den stor, mand. Står du nu? Er der sindssygt, mand? Og det er en handfisk, for. Ja. Satan. Hvor er det sindssygt, mand? Hvad? Der er ikke nogen, der kunne løbe ind større. Nico, ned og hente kæmpe net. Ja. Ja, men alligevel. Hvis der nu er en rigtig godt stor dæk, så er det dejligt. Er der gal, hvor er den stor? Ja, men det kan godt tage lidt tid. Rolig regn en lille halv time nu. Så. Ja. Bare lad ham stå. Bare lad ham stå og gøre sig træt. Ja. Ui. Ej. Fast nu på, mand. Ja, du trækker den lige nu. Ja. Det er værste, hvis den går nedstrøm. Og jo, den skal bare køres i en halv time minut eller sådan noget. Ja. Den skal nok blive træt. Ja. Og Bjarne, du siger, at du vil bare hive sådan en ind. Kan vi... Jeg trækker bare lortet ind. Er du nervøs?
det er som et blind, det rundt om. Skal du huske, vi skal køre ved et til, Henning. Ja. Stopper vi lige på det. Ja, det var jo desværre. Nej, det er det. Og nu da jeg gaffer den, eller hvad jeg nu gør, så skal der være helt frit i hullet der. Ja. Og jeg løber bare op med det, og helt ude på motorvejen. Vi holder bilen tilbage. Det sidder godt. Det er godt. Det sidder rigtig godt. Ja, det tror jeg også. Ja, det er godt. Og lyden holder det helt også. Ja. Sluk det hele lort. En korte. Den bruger vi til fange nu, for nu. Det er sindssygt, mand. Ja. Hvad siger du? Hvad sjovt. Lige hernede. Ja, den er bare stor. Hvor er det på 6 kilo? Mere. Jeg prøver at hive den væk. 10 eller sådan noget, tror jeg. På den Ja. over, Minimum. snupper jeg den, hvis jeg Jeg var oppe af den her. Prøv lige at se stangen, mand. træt. Ja, den er sygt stor, den hale der. Siger det bare, når vi vender mig. Kæft, mand. Du er underhøjt der. Det må man sige, det er bedre end Rex, ja, det er sgu at sige det. Jeg kommer ind her nu. Jeg bliver simpelthen ned. Så kan den sgu den anden vej igen. Det er helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Tilbage, Stefan. Tilbage, ja. Tilbage. Mere tilbage nu. Ja, stille. Prøv lige at se farven nede i vandet, når den kommer op. Så tager vi lige en tur med. Der er den. Han er ved at være der. Ja, der er ved at være grydeklart. Ja. Vand på. Vi må lige flytte jer lidt. Ja. Flyt jer lidt. Nej. Ja, men jeg kommer med den her. Ja, det vil være træt nu. Ned med nettet. Ja, jeg er klar så. Jeg kan ikke se den. Så kommer den af i overfladen. Så. Vand her, vand. Så, ja. Okay. Okay. Benny, Yes. vil du gøre det? Er du god til det? Er du klar til det? Ja, det har jeg. Kom nu. Ja, sådan! Yes! Yes, man! Kæft, hvor er den stor, mand. Mand, hvor en fisk.
Hold da kæft, mand. Very good. Nej, den er very, very good. Ja. Skal jeg knalde den oven i hovedet med Ja. det samme? Stone. Nej. Nej, hvor er den vild, mand. Det går godt. Ja. Hold da kæft, nu er den god. Det er jo en fedt. Den er færdig. Ja. Hold kæft, mand. Nej, sætter. Så perfekt, Den mand. sætter bare ude i kanten, far. Lad os lige her. Men ved du hvad? Den sætter der. Og satan. Thank you. Ja, gratulerer. Det var bra. Ja. Skal jeg prøve at tage min vægt og se om den kan veje? Den kan veje. Den er flot. Ja. Den er flot. Ja, mycket. Ja. 8 kilo.